Så her har vi en elevationsseng med fjernbetjeningen og strømforsyningen. Den er sat til motoren. Nu kommer jeg lige ned og kigger ind her. Den er sat til motoren herinde. Så ledning herover og 9 volts batteriet til siden. Og som så kigger på lampen deroppe, den blinker ikke, den er ikke gjort på noget tidspunkt. Hvis du trykker på den nogle gange, så kan den godt lyse kortvarigt, men blinker ikke. Og vi forsøger at parre fjernbetjeningen med motoren ved at trykke de 2 øverste knapper ned. Men de hjælper ikke, får ikke